Det tager lidt længere tid, fordi der var lige en stor edderkop, der kravlede rundt på min t-shirt. Og lige ude på toilet og lens, så skulle jeg skifte toiletrullen, så kiggede jeg på min t-shirt. Så var der simpelthen en stor edderkop, der kravlede rundt på min brystkasse. Jeg kan simpelthen ikke lide edderkopper, så gav sådan en ordentlig spjæt i mig der, så det gjorde ondt på min ryg. Så måtte jeg jo lige, så fik jeg ramt den. Jeg fik fanget den. Skulle lige vaske hænder, og jeg har ikke fået min cola endnu. Så du skulle måske ikke lige købe den der sopsøjler. Men jeg er simpelthen nødt til at købe den, når jeg ser det, for det, så glemmer jeg den. Det er nu meget smart, at den kan pløje og så give fertilizer samtidig. Fordi så skal så se kun så. Skulle man have sådan en 3-1. Skulle man have sådan en, der både kunne subsoil og gøde og så samtidig. Som en 3-1. Den er 5 minutter i 11, og den der Moco TV 9 års fødselsdag, den er kun 35%, så den kommer altså ikke offentlig selv på dagen det samme. Forbindelse er lidt langsom, så det vil ikke give nogen mening at forsøge at uploade det, fordi så skal det være sendt hele natten med computer. Så jeg tror engang, vi ikke har nået at uploade det der inden kl. 1 nat. Lad os lige se, hvad jeg har købt. Lad os lige køre hjem med den der så først. Hvis den så... Altså,
når jeg klikker på spacebar, så går der 15-20 sekunder, før jeg kommer der. Og det er sådan en, jeg tror det hedder en tætter. Den er vender græs om, så det tørrer til bly. Jeg er nødt til at kigge på YouTube, hvordan man bruger den. Så prøver jeg at så nogle soybeans på den lille mark. Lad os gøre det på den lille mark, hvis nu man ikke kan løste, så det er sådan at gøre det med den store. Så jeg skal så noget hvede. Så hvede på den store. Så kan jeg bruge skoene også. Jeg skal også have sådan en baler. Det ved jeg, så meningen, at man skal samle det der strå op i hovedbatter. Tænkte, at de skulle stå bag i huset. Det fylder ikke så meget. Står noget der. Nej, der står noget her, tænker på. Det må godt stå her. Jeg ved ikke, hvordan man bruger den. Nu må jeg finde ud af det.
storm på noget der. Lidt står der. Lidt. Subsøjle. Det er sikkert, at jeg kan trække den. Jo, det er min stærke traktor. Og så kan man må lease en traktor og trække den hjem. Der til højre. Så flytter det der plov igen og putter derhen, hvor den stod. Det skal vi også bare gøre nu. Stort, der står der noget stort ind under her. Tag og se, hvor jeg skal dreje hen og så. Stå der med plov langs højneden stakit, tror jeg det er et stakit højne af nøgne der, tror så kig det sådan et, når der er mellemrum, det må også stå der. Jeg ved ikke, hvor vi skal stå der, men det stod jeg den sidste der. Jeg går nu hen der. Okay, der er lige sådan en blomsterkasse. Den
Den er fuld. Den var lang tid. Og den er også fuld, den vogn her. Så vi skal faktisk lige hen og tømme den.